Velkommen inden for Naturdagplejen. Jeg hedder Lise, og jeg er privat dagplejer i Vesternæbel. I min dagpleje bruger jeg naturen som legeplads året rundt. Udeliv betyder lidt snavs. Måske lidt småskrammer og lidt sand i munden. Men giver du dit barn muligheden for at sanse naturen, så får det nogle vigtige erfaringer og nogle rigtig sjove oplevelser. Dagplejens Christiania-cykel giver os mulighed for nemt og hurtigt at komme på udflugt. Vi har jo god tid på stedet, og vi behøver ikke at spare på kræfterne til hjemturen. Lad også dit barn få nogle oplevelser og kropslige udfordringer med Naturdagplejen i Vesternæbel.